der skal sige noget jo. Nå. Okay. Det gør det, hvad jeg bare skal gøre sådan der, og så starter vi. Okay. Ja. Okay, er skinnet en pige? Nej. Okay, er skinnet... Er skinnet fra en film eller serie? Ja. Okay. Okay, hvad er det, hvad kan det være? Kunne være, har personen noget blødt på sig? Ja. Hvad var det, 3 eller 4? 2,03. Okay. Har jeg spurgt, om du var mand? Ja. Det var det, du var. Okay. Har personen også noget rødt på sig? Jeg har lidt en idé, om det Ja. godt være. Okay. Er det Superman? Ja. Okay.